Hallo? Hallo, hej. Vi er enige om, du er kommet til vores studie i dag for at sige, hvad din yndlingsserie er. Ja. Vi skal være med at se, hvad mest populært er af frøerne, der kan snakke. Skal jeg så fortælle, hvad min yndlingsserie er? Ja, bare sig det. Og du kan godt gå i. Okay, det var da virkelig godt, hva'? Men nu skal vi ikke skifte emne. Jo. Eller, hvad? Jeg synes, det er barnet, det der Ninja Turtles. Synes du ikke? Nej, det er. Jeg synes bare, vi skal skifte emne, som jeg sagde før. Okay. Hvad synes du om mig? Du er den grimmeste og dummeste person i hele verden. Din frisyr er så grej, at man ikke tåler at kigge på dig. Kom her. Kom her.